Hej, jeg hedder Per Seberg og underviser i akustisk guitar på Horsens Musikskole. Den akustiske guitar er et utroligt populært instrument, da det er nemt at lære at spille på og nemt at have med sig rundt. Man kan spille næsten alle genrer lige fra pop, country og blues til rock og jazz. Vi vil gerne lære dig det hele. Nogle kommer som begyndere, nogle vil gerne bygge oven på deres nuværende viden, og andre sigter mod at blive professionelle musikere. Uanset niveau vil vi gerne vise dig vejen. Nogle lærer at skrive sange eller komponere instrumental musik, som f.eks. musikken til denne video. Så der er mange måder at bruge den akustiske guitar på. Man kan spille til familiefester, optræde til koncerter eller bare bruge den som hygge med vennerne. Det er også meget populært i en travl hverdag at bruge guitaren til at koble af med, enten efter en lang dag på arbejde eller som en lille pause fra lektionerne. At spille et instrument giver energi og godt humør. På Horsens Musikskole tilbyder vi undervisning af rigtig dygtige lærere, som kan guide dig til at opnå det, du gerne vil med gitaren. Du vil også få mulighed for at opleve et helt specielt fællesskab med andre guitarister, som giver mange unikke oplevelser for livet. Så kom ind og mød mig eller en af mine dygtige kollegaer. Vi vil glæde os til at spille noget fedt musik sammen med dig. Vi ses på Horsens Musikskole.